Bamsefar, bamse mig her, bamse mig der. Jeg gider kraftedeme ikke være en fucking bamse, mand. Godt være, at jeg går og kramme, men jeg gider kraftedeme ikke være en bamse. Der er ting, jeg vil finde mig i, og så er der ting, jeg ikke vil finde mig i. At blive en bamse, det er en af dem. Jeg skal fandme ikke have pels ud over det hele. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til! Vi er på vej klokken 40. Ups. Endnu en. Ej, det var fordi, jeg skulle lige tørre. Kan du ikke se vinduet? Det er fint. Det er ikke våg. Det er ikke våg vindue. Og våg vindue, det er godt. Altså, det vil sige, at jeg har skrabet vand der, og så har jeg skrabet lidt snavs af samtidig. Nu når vand der og snavs der, det var lige, da det jo ligesom var en, ikke? Jeg skal ud og hente min første skolebarn. Jeg er nok lidt for sent på den, hvis jeg skal være helt ærlig. For jeg skulle jo gerne være kørt fra 38, men så var der lige, og så skete der lige, og så ruder. Jeg får nogle tovlige idéer engang, mand. Jeg går lidt og grubler i. Kender I det? Kender I det? Man sidder og går lidt tilbage i hukommelsen og tænker på, hvordan andre folk har det. Altså folk fra ens ungdom, eller ens barndom, eller ens dengang man var festabe ud over alle grænser, eller ens bedste gamle skolekammerat fra dengang man gik i børnehaveklassen til 4. klasse, eller et eller andet i den stil. Eller arbejdskollegaer. Nogle af dem, der har været med til at skabe dit liv, ændre dit liv til hvad det er i dag. Nogle af dem, som har haft indflydelse på det. Nogle af dem, som du har hængt ud sammen med. Nogle af dem, som har... Som du har haft masser af tid til at spendere sammen med, og gå sammen med, og alt sådan noget. Det kommer lidt til mig en gang imellem, så kommer jeg til at tænke på, gud ja. Fordi der er et eller andet igen, der trigger en ting ind i mig, der får mig til at tænke på at give vide, hvordan... Eller går og tænker, lalalala, hvad så? Gud! Hvordan har de det egentlig? Det er ved mange år siden, jeg har set det. Giv vide, hvordan de har det. Og så kører tankerne lidt på dem og sådan... Ja, der var de der gode dage, hvor vi gjorde det der og det der. Åh, det var fedt. Eller mange andre ting. Jeg har for eksempel... jeg har en gammel veninde. Jeg kaldte hende min bedste veninde dengang. Hende tænker jeg tit på, hvordan hun går og har det. Og det eneste, vi egentlig rigtig gjorde, det var at drikke sammen. Men hun var min bedste veninde. Men det ender sig så lidt stille over tid, indtil jeg er bivet det fuldstændig op ved at stå og sige noget i en ordentlig brand. Mens kæresten han hørte det. Der var Brian ikke held. Der var Brian rigtig dum, var han. Så det ødelagde Brian fuldstændig for sig selv, det der venskab. Ej, det var jeg lidt træt af. Det var ikke så fedt. Det var ikke planen. Det var ikke planlagt. Det var ikke... jeg kan ikke huske, hvorfor jeg gjorde det, hvorfor jeg sagde det. Og det var ikke det smarteste jeg trukket i verden. Det var det ikke. Så øvbøv for Brian. Men pointen er bare, tænker I nogensinde over, hvordan nogen tilbage? Fordi jeg går og tænker på, at jeg er den eneste, der gør det. Altså, jeg hører alle andre gøre det. Det føler jeg ikke. Jeg synes ikke, jeg hører nogen, der kommer hen og siger, ej, jeg stod lige og tænkte på en gammel kammerat, eller jeg stod lige og tænkte på en gammel drukmosven, eller jeg stod lige og tænkte på en gammel fra den gang, der... det er ikke noget, folk de kommer og fortæller hinanden. Så var det sådan set bare, det lige kom til mig nu her, og så tænker jeg, vide, om jeg er den eneste, der er så sølle og går og tænker på min fortid, fordi alle folk siger, lad fortiden være, det er fremtiden, det drejer sig om, det. Jamen, fortiden har været med til at skabe dig, ikke? Fortiden har været med til at forme dig til den, du er i dag. Jeg var nysgerrig på, om I også gør det. Vi ses! Når der er hentet børn og sat børn af igen, må vi se, hvad vi bliver lukket ud i. Vi ved ikke det. Men god morgen og rigtig god weekend til jer. Klokken er lidt over 12, så de der håndværkere, de har fået fri i hvert fald, hvis der er nogen håndværkere, der ser med. Så ingen håndværkere, der ser med, så er det bare ærgerligt. Så er der god weekend til de andre, der har fået fri klokken 12, hvor de så inde her har fået fri henne. Og fra hvad de så inde har fået fri fra. Vi gør det. Vi kan godt nå det. Det er det, jeg sagde. Yes, så er børnene blevet smidt af og B og C og det. Nej, faktisk ikke. Og jeg vil så lige tilføje en ting, altså, som jeg er ret irriteret over, ret skuffet over, ret irriteret med skuffet på. Jeg vidste det ikke før nu, da jeg samlede dreng nummer 3 op. Der fik jeg at vide, stor bededag i morgen. Stor bededag, er det ikke den, I fjerner fra kalenderen? Fordi den skulle vi ikke bruge mere. Det var ufedt. Jeg forstår det ikke. Man fjerner stor bededag fra kalenderen. Men det gør man så ikke helt alligevel for skolekalenderen, fordi det er en anden kalender. Det er en anden kalendertype. Den har ikke det samme som resten af verden har. What? Hvad sker der for dig, man? Det kan jeg bare ikke forholde mig til. Altså enten så gør man noget, eller også så gør man det ikke. Man gør det ikke helt, man gør det ikke halvt, man gør det ikke kvart. Jo, man gør det helt. Men igen, så er der altid lige nogen, der synes, ej, det passer ikke ind i vores system, så vi giver børnene fri alligevel.
Hvad fanden er nu det for noget? Altså enten så har du, eller så har du ikke. Er der stort bededag? Nej, regeringen har fjernet den fra kalenderen, så den eksisterer ikke mere. Så kan der sgu ikke komme og sige, der er stort bededag alligevel. Hvad fanden er nu det for noget? Det er der til at hisse op over, synes jeg. Jeg hisser mig op over. Kan I mærke det? Jamen sådan noget der, det kan jeg bare slet ikke have. Enten så gør man det, eller så gør man det ikke. Og det vil sige, at alle instanser gør det. Så skal du ikke bare komme og så sige, om skolen har lov til. Hvorfor fanden skal skolen? Hvor skal hvad så med forældrene, der har børn i skole, der ikke kan være hjemme? Hvor skal de børn så være henne? Altså, det giver bare ingen mening. Det var meningen, at folk skulle på arbejde. Hvis folk skal på arbejde, skal folk på arbejde. Det vil sige, at skoleinstitutioner, børneinstitutioner, børnehaver, alt det der pæs der, som tager sig af vores børn, når vi ikke er hjemme. Den der, det fungerer sgu ingen steder, mand. Så er nogle forældre, der er nødt til at blive hjemme alligevel, fordi at børnene ikke kan komme i skole. Ah, man kraftig helvede, fuck, mand. Jeg bliver så irriteret. Gør noget ordentligt. Gør noget ordentligt i stedet for. Det var et sur opstød for mig, ja. Endnu et. Woohoo! Det kan godt være, der er noget, jeg har misforstået. Det kan godt være, der er noget, jeg synes. Jeg synes bare ikke, det er i orden. Enten så godt det er, også så godt det er ikke. Tilbage med stor bededag, så vi alle sammen er fri. Fuck det lort, mand. Jeg ved altså ikke, om der er nogen synlig kamp eller kapløb eller et eller andet sport. Et eller andet, jeg kan lave en mindre tankning end dig. Prøv at se. Den er kun 9. Vi lige plejer at ligge op over 10. Jeg tror, der er noget kapløb, jeg ikke er klar over her. 21 er meget bedre. Gælder det så om at tanke mest, så taber jeg til de store busser. Det er der ingen tvivl om. Slet ingen tvivl om. Så snart de kasser, slader de om hinanden. Det er simpelthen forfærdeligt. Normalt så plejer jeg at sidde hjemme og redigere og være godt færdig med at redigere på nuværende tidspunkt, men det lykkedes mig så åbenbart ikke, fordi jeg stod nede i vaskehallen, og der var lige to andre chauffører nede, så skulle der lige knæves. Nu er klokken kraftedeme 9:20, mand. Det er sidste gang, jeg vasker på en fucking onsdag, det er da helt sikkert. Fy frost, satan, mand. Det er der ikke til at holde ud. Altså, jeg kan godt lide at være social, men jeg har bare alt mit andet skema, jeg også skal op. Kraftig helvede, fuck, så skal der ikke stå nogen af ævel, mand, når jeg bare skal ned og vaske bus. Jeg skulle kun vaske bus. Arr! Jeg er sur i dag. Bemærk det. Det er onsdag. Det er torsdag. Jeg har ikke fået noget på den dumme i meget langt. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad undskyldningen er, men jeg synes bare, der skal være en undskyldning af en eller anden art. For det harmonerer ikke. Jeg var glad i mandag som en sindssyg. Går det så bare ned ad bakke derfra? Det kan godt være. Jeg er på vej hjem. Nu skal jeg hjem og redigere. Nu skal jeg hjem og have noget æge. Jeg skal hjem og sige hej til Kirsten. Der er så meget, jeg går glip af, fordi de skulle stå og æve de to. Arh, det er utroligt. Forstår du det? Der er ikke nogen, der sidder og programmerer noget om ude i kulissen. Hvordan kan ting så bryde ned eller gå galt? Selvfølgelig en hardware kan gå i... Jeg tror ikke, det er en ski med hardware at gøre, for at være helt ærlig. Men jeg undrer mig bare over det. Hvad det er, der gør, at et system bryder ned. For nu er NT nede. Og det kan så... Og det er nabu. De har ikke tid til at hilse. Der var noget døj med tasken. Hun har mistet sin bil. Stejs pige. Ej, hun har ikke mistet den, hun har solgt den. Det var ikke det, det skulle dreje sig om. Jeg sidder bare og tænker, hvorfor? Går ting ned, hvis de princippet bare skal stå og lave ingenting. Den skal bare arbejde med de informationer, den får ind. Der er ikke nogen, der tager noget ud. Ikke nogen, der putter noget ind, anden de informationer, der er derinde. De informationer, der skal ind. Jeg forstår ikke, at ting, de kan bryde ned, hvis man ikke ændrer på sin adfærd, ikke ændrer på ting i det. Og så videre og så videre. Men det kan godt være, at jeg er bare mystisk eller sådan noget. Men jeg ved, hvorfor en drone den bryder ned. Altså, du flyver ind i noget, så går propellerne i stykker, bang, så kommer den ned. Sådan er det. Det er sådan, det er. Det ændrer sig. Altså, det kan jeg sgu da se, det kan jeg forstå. Men en computer, der et eller andet sted skal stå og passe sig selv. En server, kald den hvad du vil. Men nogle informationer omkring en masse mennesker kan bryde ned. Er der nogen, der går hen og slukker for knappen eller kontakten eller sådan eller andet? Nå, var det den, jeg ikke må pille ved? Ja, det er store, fede, røde, runde skrift rundt om, fortæller, at der står, at der ikke må trykkes på den. Så trykker du alligevel på den. Er du lidt en kejl, eller hvad synes du selv? Jeg ved ikke. Er jeg sådan helt dum, jeg ikke ser logikken i, at den bryder ned, fordi at den er overophedet? Put noget mere køl på den. Altså, nu ved jeg ikke, hvorfor det er, det bryder ned, men jeg bliver bare mærkelig i hovedet. Der skal bare strøm til. Og så skal der noget internet til. Så kan jeg så forstå, hvis det er en eller anden virus, folk har været ude og sende ind, fordi en eller anden latterlig hacker har synes, det er skide sjovt at ødelægge andre folks liv og lave problemer for en masse af folk, der arbejder. Men jeg er på vej over på storskolen for at hente klokken 12 pige. Der er kun én, og
Det er jo sådan, det er om torsdagen. Så er det bare spørgsmålet om, Ypperfyrsten lægger noget ind efterfølgende. For det kan han jo ikke rigtig lige i øjeblikket. Lige nu kan han ingenting. Fordi det system, vi kører på, er nede, så jeg kan sidde og trykke ny tur, ny tur, ny tur, nok så meget, jeg har lyst til. Det forandrer ingenting. Der sker ingenting. Det gør ingen forskel. Så det ved jeg sgu ikke lige. Og så har han sagt, at vi skal gå ind på en eller anden side, hvor vores ture kommer ud stadigvæk. Men hvad fanden hjælper det? Okay, nu kender jeg så heldigvis. Men hvis han har lagt noget ind efterfølgende, så får det ikke ud, så får det ikke at vide. Det ved jeg ikke, det finder jeg derud af, det bliver jeg nødt til at finde ud af. Nå, jeg skal trykke mig ind. Man går ind på sådan en hjemmeside, og så trykker man og trykker sit firmatelefonnummer ind, og får en besked tilbage på firmatelefonen. Så har man kode, og det er en engangskode, så hvis du går ud af den igen for at gå ind i den igen, så skal du så sende ny, skal du bede dem om at sende en ny kode. Jeg forstår så ikke, at det ene system kan køre, når det andet system ikke kører. Fordi systemerne må vel være afhængige af hinanden, bygget op på en. Jeg prøver lige at lade være. For at komme tilbage til det fra i morges. Når man sidder der og tænker på, for eksempel min gamle skolekammerat nede fra Skanderborg, Niels. I 7. klasse, der slog han en koldbøt og gik over til nogle andre type mennesker, der vil slås, og nogen, der vil lege med muller, og nogen, der vil spille musik og alverdens ting og sager. Og indtil da, der har mig og Niels hængt ud som dag og nat stort set, og hele tiden så igen, og hygget os sammen, og været på overnatning hos ham, og altså, alting. Vi var venner-filen da. Og så lige så skulle han ikke være venner med mig mere. Og nu sidder jeg så bare og tænker, fordi sidst jeg så Niels, jeg tror det har været 10, 15, 20, 3, 17 år siden, der mødte jeg dem. Jeg kan ikke huske, hvordan dalen jeg fik det at vide, men de sad nede på en bodega, nede på en bar, nede på et eller andet, nede i byen, og drak nogle øller på en fredag, tror jeg det var. Og da jeg så hørte det, tog jeg et smut derned forbi. Jeg kan ikke huske, hvilke forbindelse. Jeg kan ikke huske, hvorfor, hvordan og hvorledes jeg var i byen. Jeg var bare dernede, og jeg tog ned for at sige hej til dem. Der sad de, dem der havde valgt at danne band efter skolen. De spillede et jazz, tror jeg det var. Jeg fik en CD, og jeg har lyttet lidt til en, men det er ikke min musiksmag. Men de kunne lide det, og det er jo fedt nok for dem. Altså, det er jo, vi skal kunne lide det musik, vi skal arbejde med, eller hvad godt kan lide, ikke? Men det var sjovt nok at så se, hvor man kendte ham fra. Hvor er han i dag? Hvad laver han? Har han fået børn? Har han fået familie? Har han vokset op? Har han røgnet ind? Har han røgnet ud? Er han blevet det, han gerne ville? Han ville jo gerne være, til min far sagde han, at han ville gerne være, var det statsadvokat eller sådan et eller andet. En advokat af en eller anden art. Og da jeg så mødte ham der 17 år siden, sagde han, at han ikke var blevet advokat eller statsadvokat, eller hvad delen det nu var, han skulle være. Han blev musiker og læste i en anden retning. Og det er jo det, jeg synes, der er lidt sjovt at møde folk og se, hvordan har ledet de egentlig går og har det, hvad der egentlig sket med dem i deres liv. Og det er sådan noget, jeg sidder og tænker på, når jeg sidder herude på landevejen en gang imellem, så lige så, gud ja, hvordan har Niels det egentlig, eller hvordan har de andre klassekammerater fra den overgang, eller hvad er deres liv blevet til i forhold til mit liv, og hvad arbejder de med, og hvad var vores drømme dengang, og hvad er de så i dag, og jamen, altså, mange mystiske forskellige tanker, jeg gør mig omkring de her mennesker her, som jeg... Så er der arbejdskollegaer, for eksempel. Der var en, der dengang var brolægger. Han hed René. Frisk fyr. Altid en kommentar. Altid en spydig bemærkning. Altid sjov, skæg og fiseballade. Hvordan må han have det i dag? Jamen altså. Og han gik og sagde til sin kone bare for sjov skyld. Det kan godt være, jeg går hen og bliver bøssen og bliver stor. Han var nemlig ikke særlig stor for mig. Åh, ja. Konen sagde, det bliver du kraftedeme ikke. Nu har vi fået barn sammen. Det gider jeg ikke. Nå, okay. Så det var vel lidt, ja, det var lidt sjovt. Siden er der så mange ting, hvor jeg sidder og tænker over, hvordan der ledes af deres liv gået, i forhold til dengang, da vi mødtes og var noget, og så gik vores vej hver til sit, og jeg flyttede væk derfra, og han blev boende, og altså, jeg kan ikke lade være med at tænke over det. Fordi du har jo en tidsperiode, hvor din tidslinje følger med hans eller deres. For eksempel så var der arbejde nede i Horsens, da jeg boede i Aarhus, på sådan et lager hotel for Silva. Så vi kørte rundt på elhunden og pakkede ting og sager. Og der er det tit, jeg tænker på de mennesker, jeg hang ud med dernede, og dem jeg snakkede med, og dem jeg havde det godt med, og jeg kan ikke lade være med at tænke. Og så tænker jeg bare, er det næste, der tænker sådan? Er det mine bogstaver, der gør, at jeg tænker sådan? Eller er det noget, vi alle sammen gør, bare uden at snakke om det? Bare uden at fortælle hinanden det? Uden at gøre noget, altså, uden at
fortælle historier om det, for eksempel. Jeg ved det ikke. Men jeg er på vej op på Storskolen, jeg tager over og henter den her bitte pige her. Og så ses vi senere. Jeg finder lige ud af, hvad Yberfyrsten han synes, jeg skal. Måske så ringer jeg til ham bare for at irritere ham, fordi så har han så mange andre. Men nu ved jeg, at hende den lille pige på jul der, kan jo godt finde på at give mig om torsdagen. Og hvis jeg bare kører hjem, der kommer ikke nogen besked ud til mig. Så bliver jeg nok lidt ked af. Nu har du en pige derovre, der ikke er hentet. Ja, der er det ikke mig, der har det. Det er faktisk dig, der har det. Ej, det er måske også lige ondt nok. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Ah. Jeg har kørt mit 12 barn. Og jeg har ikke fået andet ud på vognløbet. Så det vil sige, at jeg er på vej hjem over, så vil jeg hjem og redigere lidt af det, jeg har lavet nu her. En af det tidligere klip. Jeg tror nok, det var... Var det 12 eller 14 minutter igen i dag? Så det ser jeg bare... Den er helt galt, dog. Den er helt galt, dog. Men så er vi snart op på 21 minutter. Fordi det, jeg har til at være derhjemme, det er 7 minutter og 51. Det er ikke så godt. Jeg lige lavet sådan en lang, fed klip oven i hatten, altså. Jeg smutter hjem. Og så gør jeg mig klar til at modtage min besked omkring min 14-tur. Min lille lokaltur, som vi også kalder den. Ja, nemlig, ja. Vi ses senere. Okay, det. Yes, papa her, han har sgu fået sin tur ud på klokken 14, og der var ingen aflysninger den her gang. Fedt. Så vi kører over hende og hende, fordi hun vil gøre en hjem. Der var aflysning i torsdag, der var aflysning i tirsdag, så har der ikke været aflysning i dag. Yay! Yeah. Så det er cool. Så hende kører lige over hende og den lille lokaltur der, så ses vi, når det er overstået. For jeg tror måske, så vidt jeg kunne se på det hele, så er der noget med en tur. Omkørsel, hvad? Jeg kan se lastebilen derude, den kommer derude fra. Godt, så der kan der ikke være omkørsel den vej. Jeg har nemlig ikke, den her vej her, den har været lukket i et stykke tid, den her strækning her. Så derfor så er jeg lige lidt tvivl om jeg kører hele vejen ud, for jeg har ikke kørt på den endnu. Vi har sgu en kæmpe omvej i et godt stykke tid. På grund af vejarbejde her. Men jeg kører ud og henter hende, og så ses vi lige efterfølgende, hvor jeg tror, der ligger en tur. Det var i hvert fald det, jeg fornemte, dengang der var inde på den der Demidut. Unormale vognløbsdims, som jeg blev bedt om at gå ind på, fordi at det andet, det var nede. Og jeg forstår stadigvæk ikke, hvis noget er nede, og de er bygget op på det samme system, eller over det samme system, eller de får informationerne samme sted fra, så burde der være et eller andet galt der også. Man kan ikke... Nej, jeg blander mig udenom. Sådan der. Vi er dem, der er smutski. Så har jeg kørt min lokaltur, og jeg fik lige en ekstra tur meget lokalt nede i min egen by, og som gik til Suldrup. Det var simpelthen noget tandlæge-halløj. Jeg troede faktisk, det var en... Jeg troede faktisk, det var en fys, der lå derovre. Men der ligger flere ting i det hus, så vidt jeg kan forstå på det hele. Af en, der lige har været derinde, fordi den var til tandlæge, og jeg troede, det var en fys, der lå derovre. Så vi konkurrerer med den anden fys, der ligger lokalt i byen også. I don't know, man. Men det sjove det hele var, min lokale tur er kørt. Styr på den, ingen problemer. Den gik rigtig, rigtig fint, og så finder så flot, og så finder så flot. Og så kørte jeg den anden tur. Det var en pige på 35. Det var lige godt pokkers, da. Det er sjældent, jeg kører noget, der er i nærheden af jævnalderen. Så det var jeg faktisk lidt fascineret over. Altså, det er ikke så tit. Det er ikke så tit, fordi min, det er ikke en taxa. Min, det er en bus. Det er ikke en taxa. Det er ikke en taxa. Det er en bus! Jeg har taget buskørekort, så jeg kan ikke køre ud og samle hyre op ude på vejen, som taxaerne kan. Og det er det, jeg synes, der er lidt sjovt. Fordi så kunne man måske godt møde sådan nogle piger i hendes alder. Jeg har sådan lidt, hold nu, 35. Og så sad hun bare, fordi hun har fået bedøvet sin mund, eller bedøvet sit tandkød-agtigt et eller andet. Så hun kunne ikke suge, hun kunne ikke savle, hun kunne ikke noget som helst. Hun sad med sådan nogle demidutter inden for at holde styr på alt det der. Så hun sad... Og jeg var nødt til at spørge om navn, og jeg var nødt til at spørge om... jeg vil lige være sikker på, at den bagvej, jeg kendte, førte over til det sted. For ellers så skulle vi have været længere ude. Nå, det var god nok. Den var fin der. Godt. Super du. Så nu er jeg på vej over til mine børn over på Storskolen. Tager jeg lige over og henter dem. Fordi at det er ved at være ved den tid, at de skal hjem. Lige præcis. Så jeg kører derover og henter dem, og så ses vi senere, når de er sat af. Nej, der er meget beskidt her, så nu bliver min rude beskidt igen. Fordi jeg kommer til at køre bag sådan en klaphat der bare kører mega grim lille bil. Mega grim. Nå, okay, nu kører den stærk. Den kører i hvert fald lidt hurtigere, end man må. Og alt her er bare mudder, så det vil sige, så bare det mindste strændt op på min rude. Det... Som jeg sagde før, vi ses senere, når jeg har sat skolebørnene af, og har hentet skolebørn, og når jeg har sat skolebørnene af. Okay, det må snart være sævnet ind over lystavlen. Jeg kan ikke sætte noget af, som jeg kan samle op. For helvede, mand. Altså. For helvede. Du kan ikke få din pakke, hvis pakkemanden ikke kan samle din pakke op. Altså. For helvede.
så kan du spørge ham nok så mange gange. Har du set min pakke? Nej, for den er ligesom ikke kommet, vel? Jeg har den ikke med til dig. Og hvis jeg ikke har den med til dig, så har jeg ikke samlet den op. Og hvis jeg ikke har samlet den op, så er den ikke med til dig. Og det er bare træls med det hele. For Dalen, underlig barn, gå nu ikke. Og så får du lige sådan en lussing. Og får en lussing mere. Får en masse af lussing. Se, der gule blomster. Smørblomster. Og hvad var det, det var? Vorterod. Yeah. Jeg lærer noget af de gamle mennesker der, det gør jeg godt nok. Det er grå og guld, mand. Det er grå og guld. Det er det, jeg siger til dig, mand. Chitter, chitter. Jeg siger, du stik mig chitter, rej mig chitter, chitter mig, chitter, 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 chitter. Ja, det er godt med dig. Så har jeg fået læst mine skolebørn af, og jeg har fået... Nej. Så har jeg fået samlet skolebørn op, og jeg har fået dem læst af igen. Yes, sir. Jeg fandt forresten også ud af, hvorfor det er, at vi i dag, eller i morgen, altså at jeg i dag er sur over, at skolen er lukket i morgen. Men det er simpelthen fordi, at Rebild Kommune tog en bestemmelsesbeslutning, før at det blev vedtaget, at den der dato der, den skulle fjernes fra kalenderen. Og så har de simpelthen besluttet sig for, så holder vi ved det. Sådan er det bare, det kan du ikke lave sammen på. Bum, bum, bum. Nå, nej, det er jo ikke helt rigtigt. Altså der kunne man godt have været fleksibel og så sige, hvis det bliver fjernet, så holder vi ikke fri. Hvis det bliver, så holder vi selvfølgelig fri den dag. Man kan sgu da, det bliver koldt. Så Rebild Kommune er den eneste kommune, så vidt jeg... Nej, jeg skal ikke sige, men det er den, jeg arbejder for og i og med omkring. Og med skole og så videre, så derfor ved jeg det derudfra. Men jeg ved det ikke på nogen anden måde. Den skal ud og køre stærkt, den cykel der. Det er da helt sikkert. Den skal ud. Så slår de et skid. Det er det der, hvor de slipper håndgassen, ikke? Eller hvad fanden er nu siger? Nå. Jeg tror egentlig bare, vi er kommet dertil, hvor jeg vil sige, kan du have en super god weekend? Pas på dig selv og oplev noget fedt. Hvis du er en del af Rebild, så har du den der ekstra dag der at gøre godt med. Så har du allerede fået weekend. Og hvis ikke du er en del af Rebild, så får du weekend om ganske kort, snart lige rundt om hjørnet, hvornår du så indser den her video. Mit navn er Brian, og det her er Den Danske Brumbas. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.